Godmorgen, rigtig hjertelig velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Denne uges video bliver en vlog. I dag, der skal jeg til frisøren. Klokken er 9 om morgenen, og jeg skal være der 9:30, og din far skal passe dig, ikke også? Ja, han skal lige passe dig, mens mor er til frisør. Og så skal han også til noget halløj. Men ja, det er så det, der sker i dag. Så, men det bliver nogle dage, I kommer til at følge med i, så det var bare så lidt. Så er jeg blevet færdig med frisøren. Jeg synes, det er så fint. Hvis I er intra, så bliver jeg klippet og farvet ved Paul M. inde i Odense. De er virkelig dygtige. I dag var det Louise, der lavede mit hår, og så spørger det blevet. Altså, farven er bare blevet så fin. Nu er det i hvert fald ikke sådan, så kedeligt som bare den brune. Nu er jeg sådan lidt lysere, lidt mere gylden, så det er så lækkert, men nu vil jeg lige slappe lidt af, inden jeg skal have frokost, og så jeg tæller lavt, fordi hun ligger også over lige ved siden af, og så skal jeg have redigeret en YouTube-video. Hvis I ikke har set den, så husk lige at gå ind og tjekke den ud. Så ja. Det er en ny dag. Altså, vi har ikke lavet så meget. Jeg har redigeret videoen, for det er noget, jeg ikke går. Kan I se, jeg har selvbrugende på i går, og det skal godt nok lige sådan vaskes lidt af, men altså, det klæder bare håret lidt bedre, men er lidt brunere. Ja, og Luna, hun er ved at få grød. Vi giver havregrød i dag. Så det er rigtig lækkert, ikke, Luna? Max, han går og kigger, hvad der Luna har kastet med. Skal jeg med mad? Skal jeg med mad? Ja. Yeah. Synes du ikke, at du skal sove lur nu? I stedet for at hive alting med ud i køkkenet. Synes du ikke, du skal sove lur nu? Sover du bare der, så? Så godt så. Det er godt, skal. Luna, hun snakker. Helt vildt snakker du. Ja. Har du ikke noget at sige til kameraet? Hvad? Nu siger du slet ikke noget. Ja, det er rigtigt, skal. Skal til at have mad? Ja. Det skal til at have mad, ikke? Ja. Ja. Du er dygtig. I dag på bondebrødet har vi marmelade, fordi det elsker du, ikke? Så vil du meget hellere spise det. Og så tænker jeg, at man skal jo starte et sted. Så skal jeg ud i sådan nogle små firkanter her. Og giver hende det. Og så sidder jeg selvfølgelig bare og holder øje. Men hun ikke bliver kvalt, men hun er rigtig god til at hoste op. Men altså, det kører lige ned, de her. Dem kan du godt lide. Ja, så er det blevet tid til at træne. Som jeg har fortalt i min tidligere video, så er jeg begyndt at træne. Og ja, never mind, de her små tatter. Det er lige meget, når man træner. Så nu vil jeg gå i gang, og så kan I se nogle af de øvelser, jeg laver. Hvis I undrede jer over, ej, hvorfor fokuserer den ikke på dig? Hvad vi lavede, så har Julie fået reddet tandet. Julie, vis os det lige. Hvad skal vi vise? Det er kæft. Man kan ikke så godt se det lige nu. Jo. Julie, hun havde siden, fordi hun har fået reddet to tænder ud. Exciting. Frygtigt. Det er en ny dag. Jeg fik ikke filmet så meget i går, og jeg ved heller ikke, om jeg kommer til at få filmet så meget i dag. Fordi Luna, hun har feber. Jeg ser virkelig... Jeg burde tage mig et bad. Kan være, jeg snart gør det. Men i går aftes, der fik Luna feber helt op til 38,9. Ja, nu kommer du og kigger. Og hun har stadig feber. Den dog faldet til 38, så jeg tænker ikke, at vi behøver en tur til lægen. Jeg håber, at det er, fordi der er tænder på vej.
Men det betyder bare, at hun ikke rigtig sov, og når hun sov, så skulle hun ligge ved mig, og jeg skulle sidde op. Så jeg har ikke fået så meget søvn. Nej, skat, det har jeg ikke. Men altså, hun er ved godt mod, og hun spiser fint og sådan noget, så hun fejler på den måde ikke noget, udover hun har sådan lidt feber. Ja, og du er lidt hysiker. Der skal ikke meget til, før du bliver sur. Nej. Skal vi lege igen? Det var i hvert fald lige en opdatering på, hvordan det står til herhjemme lige nu. Jeg fik den gode idé, at Luna og jeg, vi lige skal tage et bad, så kan hun forhåbentlig også køle en lille smule ned her på badeværelset. Så jeg laver et bad her, så bader jeg først hende, og så går jeg selv i bad bagefter, imens hun sidder i badet og hygger sig. Ja, så går vi i bad, så vi bliver friske igen, ikke skat? Ja. Hun sover heldigvis rigtig godt i dag, nok på grund af feberen, eller hun sover rigtig godt, når hun endelig falder i søvn. Nu tror jeg også badet, at det slog hende helt ud. Det er dejligt, så håber jeg, at hun får såret feberen lidt væk. Jeg fik sagt for hurtigt, at hun sov godt, fordi lige så snart hun selvfølgelig kunne lugte, at jeg lavede mad, så skulle hun op, og så plejer hun at få noget af min tun-avocado mad. Så det har hun fået, og nu ligger hun og leger. Hun leger ikke rigtigt. Hun, ja, du ligger lidt bare og snakker, ikke? Jeg tror ikke, hun har så meget energi, men altså, hun kan godt ligge og kigge på mig og lege med noget. Så det er jo det, man gør. Nico kom tidligt hjem. Vi har hentet mad udefra, fordi det fortjener vi oven på sådan en nat. Og så gentager vi Game of Thrones. Helt perfekt. Kan du ikke se, at hendes venstre øje er det rødt og blåt? Plante. Sæt. Hej, Ludvig. Hej. Det er rigtig farve 1. Luna far. Leger du lige sådan? Hvad? Hvad lød vi? Typ sted. For eksempel Lykken eller Edens Have. 3. En betegnelse for en ting, genstand, plante, dyr.